Jeg kunne rigtig godt tænke mig, at vi også snakkede lidt omkring risikofaktorer. Altså hvad er det for nogle familier eller personlige skæbner, som vi ved, at der er nogle særlige udfordringer hos. Og det er jo blandt andet også at se på efterladte som en risikogruppe. Det er at se på anbragte børn for eksempel, hvor vi også ved, at der er rigtig mange, som har nogle problemer, som de ikke har fået hjælp til, hvilket så også har gjort, at de har forsøgt at begå selvmord. Og jeg kan måske komme med sådan et meget konkret eksempel fra Mio, hvor jeg jo tidligere har været, og hvor man har haft en helt konkret sag, også fra en bygd. Og netop det her med, at man har den her sms-rådgivning, har gjort, at man har kunnet tage fat i socialforvaltningen og i politiet og forhindret et selvmord i virkeligheden. Så det er jo noget, hvor man helt konkret netop kan samarbejde om at forhindre et selvmord. Det synes jeg, der i høj grad er noget, der er værd at tage med i det videre arbejde i forhold til at forbedre selvmords, både forebyggelsen, men også den helt konkrete indsats. Hvad siger du til det, Martha? Er det noget, vi skal have mere af? Altså, der er mange ting, vi skal have mere af for overhovedet at forbedre. Og jeg synes, vi er på vej. Vi har forskellige ting i gang, men vi kan ikke løse alt på en gang. Altså, heldigvis har vi efterhånden familiecenter i de fleste byer. Vi mangler 2 byer. Og vi har det her rejsehold, som har nået 6 byer i den her periode, altså, og som når længere. Og der, hvor livet gør meget ondt for dem, som har det allersværest med dem, som for eksempel har oplevet seksuelle overgreb som børn. Og som gør, at de har et depressivt liv i perioder. Altså, det er dem, vi skal ind og hjælpe, og ved at hjælpe dem, hjælper vi også deres familier, deres børn, måske deres nevøer, niecer osv. Altså, vi bliver nødt til at øge vores tilbud. Det er meget det store billede, du taler om, hvor Aya, hun taler meget om den her konkrete handling. Altså, hvor er de konkrete handlinger? Der er et rejsehold og nogle familiecenter. Hvad er der ellers? Jamen, det er konkret, som Aya også taler om, det er, at der også er folk til at lave det indsats, som Aya snakker om. Og det er jo også, at der er nogen i socialforvaltningen eller i sundhedsvæsen, som er i stand til at tage vare på de folk, som har det svært og kan snakke med dem. Ikke? Altså, det er det, vi skal. Vi skal øge det tilbud, vi har, og også måske gøre mere brug af de erfaringer, vi har, de gode ting, vi har, som vi tit og ofte bare, så det fungerer det, og så går vi lige videre, og så er der nogle andre, der kommer på, og så starter man på noget nyt, måske, som ligner alligevel noget, som er sket for nogle år siden. Og, altså, vi er ikke gode til at gøre brug af de ting, vi har. Hukommelsen er kort. Ja. Hvad siger du til det? Er du enig i det, Martha siger? Nej, ikke helt. Altså, jeg synes også, at netop det her med Barisa er jo også et godt eksempel på, at det har jo været nedprioriteret, som du også selv siger. Og for mig at se, så er rådgivningslinjen er jo også blevet nedprioriteret, fordi man har valgt at spare det ned til 1/3 for eksempel. Så man sidder som fagperson og skal forholde sig både til familierådgivning og til selvmord og til de problemer, som børn henvender sig omkring. Og vi taler jo om et område, som også kræver noget specialiseret viden. Altså, jeg synes, de kurser, som Barisa for eksempel har lavet igennem flere år efterhånden, er et rigtig godt eksempel. Noget af det, som også står i den nationale strategi for selvmordsforebyggelse, er jo også at tænke det ind i uddannelserne, de relevante uddannelser, socialrådgiveruddannelsen, sikre, at de får noget viden omkring, hvordan man kan lave selvmordsforebyggelse, men også hvordan man helt konkret kan hjælpe til, når der er en, der har behov for hjælp. Og så synes jeg, det her med den tidlige indsats, altså forebyggelsen, lad os da få den endnu mere frem, så vi ikke laver de sene opfølgninger, men at vi laver den tidlige indsats. Vi har jo nogle gode tiltag. Viggo var talt om nogle af dem, og politiet har jo også samtale i stedet for vold til 8. klasse, og robusthedsprojektet, for eksempel projekttidlig indsats. Jeg synes, det er nogle af dem, vi skal have endnu mere frem og opprioritere meget mere, end vi gør i dag. Fordi jeg er sikker på, at vi godt nok på den lange bane vil se nogle resultater, men jeg tror også, vi har behov for at lave det lange seje træk for at forvente den her udvikling. Det er ikke noget, man kan løse på den korte bane.